Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en challenges. Sådan nogle challenges, hvor vi har sådan en skål her med alle mulige ting, med alle mulige papirer ned i, hvor der står alle mulige, vi skal gøre, og det er alle mulige dårlige ting. Men der er kun én, der er god. Skal jeg stoppe med at tage en? Ja. Okay. Ja, det var den gode! Den tager vi til sidst. Okay, hop på trampolinen med Victors lillebror, altså med min lillebror. Ja, det var den gode. Og de skal synge Only One Call. 12 way. Det er fordi, sådan synger Alfred, altså min lillebror. Altså, ja, så jeg tager en. Ja. Gå ud og lave en salto med jeres tøj på. Nå, okay, skal jeg bare lave en? Ja, du skal ud og lave en salto. Okay. Den næste. Tror jeg tager den her. Det er ikke sjovt. Nå. Lave en værmølle udenfor. Jeg magter ikke gå ud. Jamen, det gør jeg nu. Og så tager vi også den der hop på trampolinen med min lillebror. Skal jeg vente? Du skal synge, Alfred. Okay, så er det så mig. Nu mest du til at vælge. Hvad må det er? Mel og vand i hovedet. Du vil ikke begge to lave den. Nej, det skal du. Er du ikke med til at lave den? Nej. Kom nu. Hvad så, Alfred? Han er lidt sur. Prøv at blive der, Alfred. Han er lidt sur. Okay, jeg har så valgt, at jeg også skal gøre det med ham, fordi han ville bare have, at jeg skulle også gøre det. Ja. Så han starter med vand, og så mel bagefter. Så er det mig bagefter. Skal bare døbe hovedet i? Ja, helt ude det. Og så noget helt ud. Og så det mel. Her, mel. Det smager godt. Kan du lide mel? Spiser du mel? Skal mere? Ej, Mikkel. Nej, Mikkel. Nu er det min tur, er det ikke? Okay. Så tager jeg vand først, og så mel. Okay. Kom så helt, og så bare. I øjnene! Øjnene! Helt ned, Alfred. Helt ned. Og så den anden. Så døb hovedet i. Kom. Og så den der. Bare døb hovedet ned. Til hovedet ned. Jeg kigger. Det er gjort. Alfred han fik også lige lov til at gøre det. Så skal jeg trække en. Ja. Gå ud og tage en høne op og råb. Det er min høne. Ej. Råb. Min høne! Det er min høne! Ikke også? Og vi skal have solbriller på derude, for det er jo sindssygt sol. Okay, det gør vi lige senere, så lige dig nu. Ja. Cinnamon challenge. Det gør jeg ikke med dig. Okay, det er kanel. Det kan man ikke challenge. Okay, så tager jeg den sidste, eller hvad? Ja. Okay, så gør vi bare det dem. Hvad må det kan være? Gå ud på gaden og råb, jeg elsker leverpostej. Må jeg ikke tage den? Jo, du får. Så får du cinnamon. Nej, tak. Okay, jeg tager den bare. Du tager du bare for den. Jeg elsker nemlig leverpostej. Det er også, ja, det er en god idé. Fordi, fordi jeg gjorde det også for dig ved der med det andet. Vi ses derude. Rejsen til hønsene. Skynd dig. Vi får 11 øre. Hej med dig.
dig. What? Åh. Lister os ind på dem. Nu kommer lige her. Løb efter den. Nej, for så løber den bare væk. Læs efter den. Tag den hurtigt. Det er min høne! Ja. Jeg elsker leverpostej! Vi droppede lige alt det der tøj der. Altså, hvad hedder det? Og vi stropper også lidt af Setup Challenge, fordi Mikkel han skal snart hjem, og vi har ikke mere, der er næsten ikke mere strøm på kameraet tilbage. Så jeg vil godt sige tak, fordi I så med. Håber I smider et like og subscribe og sådan noget. Ja, hej. Alt det der, hej.